Så er Chris i gang med at gøre os klar til teoriprøve. Til teoriprøve. Max. Nå ja. Spændende. Ja. Jeg er forberedt på, at jeg ikke består, fordi så kan jeg kun blive glad. Ja. Det er så godt nok. Sådan havde jeg det også. Jeg er ret forberedt, føler jeg. Jeg har øvet mig ret meget. Det er godt. Jeg har vist ikke, at det kommer til at gå godt eller dårligt, så... Men altså, det er også bare, fordi du er en dreng. Mor har nøje på. Men jeg er ved at se skam. Ej, momse, det har vi snakket om. Ja. Jeg skal virkelig farve mine øjenbryn, når jeg kommer hjem, fordi den her, den er helt gal. Ja, det er jeg godt nok. Du glemte det først. Ej. Hvad siger du? Du glemte det først. Fordi du ikke pandede mig om det. Christine, du skal være der lige om lidt. Jeg skal være der om en halv time. Jeg skal lige have noget drik. Find noget drik til mig, mor. Hvad skal du have? Cola. Vand. Cola. Vand. Bare isvand. Hov, jeg skal have hele min vand med. Du skal da have en vand. Hvor er de her? De står på terrassen. Ja, det må du sgu da selv klare. Okay, det er fordi jeg købte vand i Tyskland. Jeg henter lige en vand. Jeg bestod! Jeg bestod med 5 fejl. Seriøst. Jeg troede, jeg skulle dø. Men seriøst, jeg bestod. Yes! Aldrig mere teori. Fuck, jeg er helt op at køre, seriøst. Jeg troede bare virkelig, jeg ville dumpe Max, da jeg sad og ventede i det der lokale. Min far, han er herhenne, ikke også? Jeg er helt op at køre, venner. Jeg er så meget op at køre. Fuck, hvor er det sygt. Yes! Endelig. Jeg bestod seriøst. Jeg er kommet hjem, og Mante, han er helt op at køre, ikke, Mante? Mante! Han forstår det ikke. Seriøst, jeg har så optur på, venner. Jeg troede aldrig nogensinde, at jeg ville bestå første omgang. Fordi jeg er så dårlig til teori, og jeg har virkelig øvet mig, ikke også? Jeg har virkelig prøvet, og teoriprøven var sygt svær. Den var så svær, jeg tænkte bare, nej, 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 nej. Jeg rettede sygt meget i den, og sådan, og jeg tænkte bare, nej, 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 det går ikke, det her, du dumper. Jeg var virkelig forberedt på det, også fordi jeg havde glemt mine briller. Jeg havde glemt mine briller, og jeg vidste ikke, jeg tænkte, okay, jeg kan ikke se en skid, og de forreste pladser var taget, og sådan noget. Jeg tænkte, jeg fedt, jeg dumper lortet. Og så kommer jeg ud, og så har jeg bestået, hvor er det sygt, med 5 fejl. Yes! Jeg er helt op at køre, seriøst. Og så med 5 fejl, jeg er pisselig glad med, om det var med 5 fejl. Jeg er bestået, yes! Det er så fedt, seriøst. Og min kørelærer, han stod udenfor, fordi han skulle til at have en køreprøve. Han stod udenfor, og så var han bare sådan, ah! Jeg var sådan, jeg råbte bare, jeg er bestået! Og så var han sådan, yeah! Og så gav han mig en kæmpe krammer, fordi han ved godt, at jeg fucking synes, teori er svært, og det er sådan nederen og sådan noget, men altså, jeg har sygt optur over det, yes! Yes, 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 jeg har bestået, og jeg skal være sammen med Helena senere. Hun var i byen i går, og har nok ret mange tømmermænd. Næste gang er det køreprøven. Ret nøje, men det snakker vi ikke om endnu. Nu har jeg bare optog, at jeg har bestået teoriprøven! Jeg har lige lavet negle. Og det var en lidt anden farve, end jeg troede, det ville blive. Jeg troede, den ville blive lidt mere som den her. Det blev den så ikke. Det var mere sådan peach, men det er meget pænt. Det er okay, det er ikke så juleagtigt, men det er meget pænt. Jeg sad lige og svarede på nogle mails og sådan noget, de sidste mails, inden folk går på juleferie. Fordi det gør folk lige om lidt. Jeg har lige pakket kuverterne, som jeg skal sende nu her. Med autograferne fra min video, hvor jeg var inde i Aalborg og tage billeder med mit pull-out-kamera. Fordi der kunne man jo deltage i en konkurrence, så dem har jeg lige pakket. De skal sendes afsted, fordi vinderne er blevet valgt og kontaktet. Jeg sidder altid lige og kigger lidt på mine statistikker på mine kanaler, når jeg har oplevet det. Jeg oplevede en video på main channel i går, og jeg oplevede en på second channel. Og jeg sidder altid og kigger på statistikkerne. Hvem har set det? Hvor gamle er dem, der har set det? Hvornår ser folk det? Bla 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 bla. Ud fra det, så siger jeg, hey, okay, hvornår er det fedt at uploade? Nu synes min far lige, han skal tage yeah. telefonen, kan jeg høre. Men i hvert fald så overvejer jeg pt. Lige at filme en video. Klokken den er 12:15, og jeg skal være sammen med Helena senere. Helena var i byen i går. Hun sover stadigvæk. Det er tydeligt at mærke, hun har ikke været online, og jeg kan ikke få fat i hende, så that's the case. Jeg kan godt finde på at filme en video. Men jeg uploadede en video i går, og jeg uploadede også en video for 2 dage siden. Så jeg ved ikke, om jeg skal vente med at filme til i morgen, fordi i morgen der har jeg ikke så meget at lave alligevel. Jeg kunne selvfølgelig godt filme flere videoer, men jeg har det sådan lidt, jeg vil også gerne holde lidt ferie, eller sådan, og nu har jeg uploadet, og det er jeg super glad for, og sådan noget. Det er ikke fordi, jeg tænker, at jeg føler mig lidt sådan presset til at skulle uploade, fordi det altså, så har jeg det sådan, så skal man ikke gøre det, og det er så det. PT, så venter jeg stadigvæk på svar på noget, som jeg snart fortæller jer, at det skulle meget gerne komme min jul, det håber jeg virkelig, det gør.
den der ting, som har presset mig lidt, som jeg har fortalt jer om. Hvilket var en grund til, at jeg havde en ret stor pause på second channel, eller på main channel. Fordi det er nogle videoer, der kræver lidt længere tid at redigere sådan nogle ting og producere. Jeg elsker at gøre det. Jeg er vild med main channel, og jeg er vild med at gøre de ting der. Vi har snart 200.000 herinde, det er helt vanvittigt. Men det fortæller jeg snart. Jeg skulle meget gerne snart få svar på, hvad det er, jeg går og venter lidt på at få svar på. Men i hvert fald så skal jeg nok fortælle jer, at når det kommer, jeg tror, jeg laver en video på main channel om det faktisk. Men i hvert fald så i dag en god dag, jeg har bestået min teoriprøve. Hallo, det er for sygt. Jeg har sygt optur over det stadigvæk, og mine forældre er helt op at køre og sådan. Men nu bliver jeg se, om jeg snart kan få fat på Helena, så vil jeg lige sådan sende de sidste mails, jeg skal inden jul. Fordi at fra i morgen, der holder folk sådan en juleferie. Det er den 22. i dag, så det er klart. Men det skal jeg lige have gjort af lidt de der lidt kedelige, praktiske ting. Helena, hun kommer og henter mig lige om lidt. Jeg har lige pakket min computer sammen og sådan noget. Hun kommer og henter mig lige om snart. So that's gonna be very nice. Vi er kommet hjem til Helena, og hun skal til at pakke den her gave herop. Ej, hvor den bare er virkelig flot. Åh, headshotet, virkelig. Chris, du er. Ej, hvor fint. Jeg har slet ikke kigget op til det der lort. Hvad er det her? Det er nok en dustbag. Hvad er det? Det er sådan en, man kan travel den i, tror jeg. Er det ikke det? No. Ja, det er sådan noget spicy noget, ja. Ej, hvor er den bare flot. Jeg synes også, den er pæn. Den er lige her, venner. Den er meget, meget pæn. Ja. Helena elsker den. Ja. Det er godt. Det var målet. Den er sådan lidt suede-agtig hernede. Og sådan lidt, ja, så den almindelige læder her. Men grunden til, at jeg har givet hende den, er sådan set, det er ikke en julegave. Nej. Det er sådan, fordi du har været sød ved mig. Ja, og så fordi, at ja, fordi at jeg lidt har kommet til at ødelægge din anden taske. Men altså, den der, den ødelægger du ikke. Nej. Det er da sådan set derfor, hun har fået den. Og fordi hun er et godt menneske, og fordi hun ikke fucker mig op og sådan nogle ting. Så synes jeg, hun skulle have den. Jeg skal passe på, at du siger, at hun er 13. Så tager jeg den tilbage. Nej, fuck, det ville være dyr, siger jeg sådan, hallo. Sådan 5 år efter, jeg skal have den der taske tilbage. Det ville være for sygt. Ej, det skal jeg ikke. Men den er så pæn og så lækker, og jeg er jaloux. Jeg er super jaloux. Men hun er glad for den, så det er godt. Der er gået noget tid siden sidst, og jeg er hjemme ved Helena, og vi hygger. Vi ser film. Julefilm. Jeg ved ikke, hvor Helena hun er lige nu. Jeg har lige været ude at tisse. Jeg har super meget mænd. Super fedt. sådan på anden dagen. Så jeg har sygt ondt i maven også. Så irriterende. Men vi hygger sådan set bare. Det er sådan set bare det, vi skal i dag. Jeg har hyggetøj på og futter og ja, hygge. Helena har et super rodet værelse. Ikke tage af det. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg prøver tit. hey, jeg har givet Helena den der gave der. Hun er sygt glad for den. Det er virkelig nice. Det har jeg jo vist jer. Det glemte jeg lige. Så det er mega fedt. Jeg synes det. Jeg elsker at give tilbage og sådan give igen. Det er det bedste, jeg ved. Men nu skal vi se flere julefilm og hygge. Hey venner. Det er ved at være en dag siden, at jeg er opdateret. Og det er sådan set fordi, at jeg har ikke... jeg glemte mit kamera hjemme ved Helena. Og i går ville jeg vlogge, men jeg var super syg, så jeg fik ikke vlogget. Så det her det er den dag I får, eller det her det er den vlog I får op den 24. december, fordi jeg også var for syg til ligesom at uploade vlog i går. Så den her får I op i dag, og jeg håber at I får en fantastisk aften i aften. Jeg håber at det bliver fantastisk med jeres familier. Klokken den er ikke særlig mange, men jeg vil sørge for at få den her op hurtigt, så I kunne få noget at beskæftige jer med. Fordi jeg kender godt, at man er sådan lidt, okay, hvad fanden skal jeg lave og sådan noget. Jeg har en super god serie, jeg skal se, så det er helt sikkert en god idé. Find det. Jeg er lige begyndt på The A.O. på Netflix. Super kongeserie. Dog tror jeg, man skal være 15 plus for at fatte noget, fordi jeg har svært ved at forstå den. Men hey, jeg er lige kommet i tanke om, at det her det er jo sidste dag på vlogmessen. Eller der kommer en vlog ud i morgen, fordi I skal se juleaften. Men sådan, i realiteten det er den 24. i dag, det er sidste dag, jeg skal vlogge.
sådan i vlogmas. Men jeg er blevet sådan så intyvet, at jeg tror ikke, jeg stopper. Jeg tror, jeg bliver ved med at gøre det nærmest hver dag. Fordi nu er jeg kommet ind i rutinen, så det håber jeg, I kunne synes, altså det håber jeg, I vil synes er fedt. Eller sådan, like den her video, hvis du gerne. Jeg ved godt, at I hader, når jeg siger like og sådan noget på den her kanal. Men det er den eneste måde, at I kan se, at det er noget, jeg gerne vil se på. Så like den her video, hvis du gerne vil have, at jeg bliver ved med at gøre det her regelmæssigt hver dag. I hvert fald, hvad jeg kan. Jeg vil sige, at jeg vil ikke pushe mig selv så meget, at der skal en video op hver dag. Jeg vil nok gøre det på den her måde her, at hvis jeg ikke har overskud, eller hvis jeg er syg eller sådan noget, så kan der ikke komme en blog op, fordi at man skal ikke presse sig selv for meget og alle de her ting her. Det kan jeg godt mærke, at jeg har været ret presset, så det er nok ikke lige så meget, der kommer op, men nærmest. Fordi jeg synes, det er mega hyggeligt, og efter jeg har fået den her stav til kameraet, så er jeg bare begyndt at vlogge endnu mere, jeg ved ikke, hvad der sker. Men jeg gør det, like den her video, hvis du gerne vil se den her form for vlogs, og lige så hyppigt, som det har været den sidste måned. Og så er det grænse tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det fedt, hej!